Forceret ribbensteg smager fantastisk. Jeg fylder min ribbensteg med hjemmelavet frikadellebars, og man kan spise det året rundt. Det er bare at skifte tilbehør ud, så det passer til sæsonen. Det kan være en lækker kartoffelsalat til sommer, eller kogte kartofler og en lækker sovs i de kolde perioder. Det første jeg gør, det er at forklare mit frikadellebars, så jeg får rørt mit hakket svin og kalv sejt med salt, og det gør jeg bare i hånden, men du kan sagtens gøre det på rørmaskinen. Det er vigtigt at få det rørt sejt, for at farsen her kan optage så meget væske som muligt. Herefter i med hakket løg, havregryn, jeg kan også godt lide at komme lidt timian i, æg, mælk og noget afkølet bouillon og så lidt peber. Og så er det herefter bare at få rørt det hele godt sammen, indtil du har en lækker frikadellefars. Jeg har samtidig tændt min ovn på 220 grader varm luft, så ovnen den kan blive klar. Så skal jeg have skåret min ribbensteg op. Jeg skærer cirka midt på, og så ellers næsten hele vejen ind, men selvfølgelig ikke helt igennem, da farsen jo gerne skal blive indeni. Så er det herefter bare at få fyldt frikadellefars i. Det er ikke sikkert, at der er plads til det hele. Det går an på, hvor stor din ribbensteg den er. Men har du fars tilbage, så steg bare nogle lækre frikadeller ved siden af, så kan de jo nydes, imens ribbenstegen her den er i ovnen. Når den er fyldt med frikadellefars, så skal den lukkes. Jeg lukker den med kødsnor, og du gør det bare på din måde. Det er slet ikke sikkert min, det er den helt rigtige. Det vigtigste er bare, at snoren den holder på farsen og på ribbenstegen, imens den er i ovnen. Når den har fået snor omkring her, det får jeg desværre ikke lige filmet, men så tilføjer jeg så lige lidt salt på bunden af ribbenstegen, før den vendes om og kommer i et fad. Når stegen er bundet ind, så er det bare at komme i et fad. Jeg har også kommet bouillonterning i fadet for at få lidt til sovs. Så vil jeg samtidig gerne have sværene, de ligger nogenlunde lige, så jeg har tilføjet staniolkugler under. Så hælder jeg kogende vand over for at åbne de her svær. Det er cirka en liter vand, jeg hælder ud over stegen. Så efter snitter jeg lige med en kniv, der hvor jeg kan se, at der ikke er blevet åbent helt op, eller hvor der ikke simpelthen var skåret ordentligt igennem. Og jeg vil selvfølgelig lige røre ud, så er det bare lige at sætte det på plads igen, før stegen den kommer i ovnen. Godt med salt til sidst. Og herefter så er stegen klar til at komme i ovnen. Der får den ca. 40-45 minutter, hvor jeg herefter skruer op på grill. Og eventuelt 10-20 grader op for din ovn. Det kommer an på, hvor varm din ovn den er, eller hvor hårdt den bager. Så snart sværene de er puffet, så er stegen klar. Den skal lige have lov til at hvile i en halv time, før den skæres ud, men så har du ellers en lækker friseret ribbensteg. Jeg håber virkelig, at vi prøver opskriften. Det er i hvert fald stort hit hjemme hos os. I kan jo også bruge den f.eks. i en burger eller i en sandwich med dressing og salat. Det smager fuldstændig fantastisk.